Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som jo altid handler om et eller andet med ADHD eller autisme. Og jeg har været meget i tvivl med at skulle fortælle den her i dag, fordi jeg tænker, at det skulle nødig være sådan, at andre tænkte, det vil jeg også prøve. Så jeg vil sige, don't do this at home. Prøv det ikke selv. Hver morgen så troede jeg, at jeg kunne administrere og pakke piller til den ene og den anden og den tredje med vitaminer og fiskeolie og ritaliner og hvad der nu ellers skal pakkes. Og det gik også rigtig fint, indtil en dag min søn siger, mor, hvorfor skal jeg have to fiskeolier? Siger, det skal du heller ikke. Den ene er din Ritalin Uno. Og så kiggede jeg. Han havde to fiskeolier, og så havde jeg bare en klar fornemmelse af, at jeg lige havde spist hans Ritalin. På fuld dosis. 20 milligram. Jeg fik en mærkelig dag. Jeg er skolelærer, og efter et kvarters tid, så kom der en 3 sekunders forsinkelse på alt, hvad jeg gjorde, og alt, hvad jeg sagde, og alt, hvad jeg hørte. Så når eleverne de kom hen og sagde et eller andet til mig, Vibeke, skal vi slå op i den blå eller den røde bog, var det side 14, du sagde, og jeg har ingen blyant. Så når de var kommet til blyant, så var min hjerne så småt blevet klar til at lytte. Når de kom hen og sagde, Vibeke, og begyndte at tale, så tænkte min hjerne, Vibeke, der er en, der taler til dig. Kig på ham. Du skal høre, hvad han siger. Lyt til ham. Og der fik jeg ordet blyant. Og jeg havde ikke hørt resten. Jeg vidste godt i mit hoved, at han havde sagt mere. Men jeg kunne ikke høre det. Det var ligesom, at der var så meget forsinkelse på min hjerne, at jeg hele tiden var 3 sekunder bagefter. Så mens at det her barn så snakkede videre om, hvad ham der i øvrigt også havde gjort, og hvad de skulle lave frikvarteret, så prøvede jeg at tænke efter, hvad mon det første var, han sagde. Hvorfor sagde han blyant? Og hvorfor står han med den blå bog i hånden, når jeg sagde, at de skulle tage den røde? Så var han igen 3 sætninger henne, hvor jeg nu både skulle lytte til, hvad han egentlig sagde, og tænke over, hvad han mund havde sagt først. Jeg havde det sådan i 5 timer, så løb den heldigvis ud med prikken og stikken i hele kroppen. Men det var en meget, meget mærkelig dag. Og da jeg sad derhjemme og beskrev for familien og for mine kollegaer, jo, som fulgte mig løbende i løbet af dagen med et skævt smil, og lidt bekymring i øjnene, det havde jeg også selv, for det hele var virkelig mærkeligt. Så sad jeg derhjemme og beskrev, hvordan jeg havde det, og så siger min ældste søn, mor, du har vist prøvet at have ADHD for en dag. Og så fik vi en snak omkring, hvordan at han også oplevede det, at når folk sagde 3 sætninger, så hæftede han sig ved et enkelt ord eller 2 ord, og så gættede han sig til, hvad de nok havde sagt. Og nogle gange får det jo folk til at se lidt dumt ud. Jeg gjorde dumme ting den dag, fordi at når jeg kun hørte ordet blyant, så tog jeg måske drengens blyant og gik op og spidsede den. Og han havde stået med en blyant i hånden, som han lige havde lånt fra mig af, fordi han bare ville spørge, om han måtte låne min blyant. Jeg kom til at gøre mange mærkelige ting i de 5 timer, den Ritalin-pille, den raserede i min krop. Fordi jeg kun hørte lidt af, hvad alle sagde til mig. Og så gættede jeg mig til, hvad de nok havde sagt. Det gik bare op for mig den dag, hvor mange gange jeg gør det samme til mine elever. Jeg kommer ind i klassen, og så siger jeg, nu skal I høre, jeg skriver lige på tavlen, hvad I skal, og imens så kan I finde jeres blå bøger og slå op på side 24. Husk, I skal have blyant, og vi skal lade klar. Og bagefter kan jeg godt vende mig om, når jeg har skrevet den her fine plan på tavlen, så kan jeg være sådan, hvorfor sidder du ikke med bogen klar? Hvorfor har du ikke blyant? Jeg sagde jo, I skulle have. Jeg har bare blevet opmærksom på, også herhjemme, hvor mange gange, at jeg fylder 3-4 sætninger på. Ikke måske til hverdag, men når det lige skal gå stærkt. Vi kører om 5 minutter, alle skal have tisset og have gjort, hvad de skal. Husk jeres tasker og jakker, det er jeres ansvar. Bum, vi kører om lidt. Og jeg vil bare med de her 5 minutter sige, at hvis folk med ADHD har det, som jeg havde det, da jeg ved et uheld kom til at tage den der Ritalin-pille, og jeg har kun gjort det en gang, og jeg gør det aldrig igen. Nu kører vi med fine ugeskilte eller ugekasser til pillerne. Men hvis det er sådan, det er at have ADHD, så har dem med ADHD rigtig meget brug for, at vi andre cutter det ned, det vi gerne vil sige. Nøjes med at sige, alle skal ud og tisse nu. Eller lige tjek, hvad er modtaget? Hvad tror du, jeg lige sagde til dig? At alle skulle tisse? Ja, og? Jakker. Skulle jakker på? Fedt. Husk de 2 ting. At vi lige laver en lille spejling. Hvad hørte du egentlig? For det er en kæmpe hjælp. Det er virkelig modbydeligt hele tiden at have en fornemmelse af, at man hørte det forkerte, eller man handlede på det, man troede, man hørte, og det var ikke det rigtige. Eller man hentede det, man troede, man havde fået besked på at hente, men det var ikke den besked, man havde fået.
Så jeg vil bare give rigtig meget opfordring til, at vi sætter tempoet lidt ned i det, vi siger. At vi gør det meget tydeligt, hvad det er, vi gerne vil. Hvis vi kommunikerer med et menneske, som enten har meget stress, eller ADHD, eller autisme, eller andre ting, der gør, at de der mange ord, de løber lidt i et. Hej for mig.